Hvis der er én ting, der kan irritere mig, så den her. Problemet er, at langt de fleste ikke ved, hvordan man bruger den. Typisk ser man folk placere den på kraven, hvilket giver dårlig lyd og ser uprofessionelt ud. Ideelt skal mikrofonen sidde centralt på brystkassen, ca. 15-20 cm fra din mund. Jeg placerer den typisk i det lille hulrum mellem mine brystmuskler, hvilket reducerer støj og giver den mest naturlige lyd. Den næsten gratis måde, man kan gøre det på, er ved at tage et stykke englehud og sætte det på mikrofonen. Tapen skal sidde under selve mikrofonen, så den ikke dækker, og jeg sætter typisk også et stykke bagpå, som fungerer som dobbeltklippende. Min foretrukne løsning er at købe en dedikeret mikrofonskjuler. Et sæt koster ca. 300 kroner, men er hele investeringen værd. Først sætter du din mikrofon ind i hylstret og sætter tape på oversiden. Herefter sætter du lag pels på, som fjerner bevægelsesstøj. I sættet medfølger dobbeltklippende tape til huden, som du sætter bagpå, og bum, så er du klar. Et lille bonustip, hvis du ofte bruger mikrofonerne, er bare at bruge englehud til montering med hylstret. På den måde slipper du for konstant at skulle ud og købe dobbeltklippende tape. Det er det, jeg gør lige nu. Men der er stadig lidt vej til den gode lyd, og vi kan ikke komme udenom redigeringen. Vi ses i den næste.